Velkommen til Aftenklubben på Nova. Lyden af Danmark om aftenen på FM, DAB+ og Radioplay.dk. Og så passerede klokken 21 den her fredag aften, og du lytter til Nova. Det her det er Novas nyhedsmagasin Aftenklubben, og mit navn det er Daniel Cesar. Og i aften, der skal det handle om et hemmeligt møde. Det er altid en god teaser, fordi så har du højst sandsynligt ikke hørt om det. Det kan dog være, du har. Men lad mig lige starte med at sige, måske kan du huske, at der den 26. juli sidste sommer, der var der en masse aviser over hele verden, der skrev om en whistleblower i USA, som mente, at USA havde kendskab til flyvende tallerkener og sågar piloterne bag, som ikke var mennesker. Det var en historie, som var hele verden rundt. Hvis ikke du kan huske det, så kan du måske lige nå at google det. Det er ikke noget, jeg finder på. Det var noget, den her whistleblower, den tidligere efterretningsofficer David Grush, han sagde under ed. Og for en uge siden, så skete der altså et nyt skred i sagen bag lukkede døre. Og hvad det er, hvad det skal handle om i aften. Inden jeg introducerer aftenens gæst, som ved rigtig meget om det her, så skal vi dog først have noget god musik. Så her får du Pink med sangen Trustfall. Og med det, velkommen til den her fredagsudgave i UFO'ernes tegn i Aftenklubben. Du lytter til Aftenklubben på Nova med Daniel Cesar. Siden Pentagon i foråret 2020 bekræftede ægtheden af 3 videoer, som længe havde floreret offentligt, ja, så har diskussionen om UFO'er eller UAPs, som det i moderne sprog hedder, floreret. Ikke kun i de amerikanske medier, men sågar i de danske. Og siden da, så er der sket en hel del. Senest her fredag, den 12. januar, der skete der noget, som måske nok er gået en dels næse forbi, men som måske gør, at vi er kommet tættere på svaret om, hvorvidt vi er alene i universet. Men hvad skete der egentlig fredag den 12. januar? Det er, hvad det skal handle om her i aften, fordi her i studiet, der har jeg fået besøg af forfatter og podcastvært Frederik Uldal. Og Frederik, velkommen til at gå aften. Tak fordi I måtte være med. Jeg er glad for, at du er her, fordi vi skal dykke ned i det her emne, som har været på rigtig mange sådan læber. Det har været meget i medierne, altså UFO'er eller UAPs her i løbet af de sidste par år. Og der er sket en del, men inden vi dykker ned i alt det der, så kunne jeg godt tænke mig bare lige at lære lidt dig bedre at kende. Hvis du skulle præsentere dig selv, Frederik, hvordan vil du så præsentere dig selv? Jamen altså, jeg er jo en almindelig borger, som alle mulige andre, og jeg har læst på Københavns Universitet, og der har jeg læst geografi, og så har jeg læst samfundsfag over på Institut for Statskundskab. Så jeg har en akademisk baggrund, men jeg er ikke forsker, og så har jeg jo bare begyndt at interessere mig for det her emne her, og det har jeg været interesseret i en del år efterhånden, siden midten af 00'erne eller noget af den stil, og egentlig fundet ud af, hvor stort og hvor fascinerende det egentlig er, det her. Hvornår blev du grebet af det? Jamen, jeg tror, jeg blev grebet af det i midten af 00'erne, hvor jeg tilfældigvis på internettet, hvor det ligesom var blevet, internettet havde fået båndbredde nok til, at man ligesom kunne se videoer, og man kunne høre lyder på det tidspunkt der. Så jeg tilfældigvis en pressekonference fra noget, der hedder The National Press Club i Washington D.C. fra 2001, hvor der var en masse militærvidner og andre troværdige personer, som stillede sig op på talerstolen og fortalte om deres oplevelser med UFO'er. Og det kom lidt bag på mig, vil jeg nok sige. Indtil da havde jeg nok tænkt, at det var et lidt skørt emne, men det var sådan mere eller mindre det ontologiske chok, som man snakker om ofte med det her emne, at det var der, det ligesom gik op for mig, at det her, det var et meget alvorligt emne, og at det ville blive stort på et tidspunkt, og det ville vokse. Og hvornår at det ligesom ville fange politisk an, kan man sige, det var jeg ikke rigtig klar over på det tidspunkt. Jeg vidste, at det ville gøre det på et tidspunkt, men det er faktisk det, vi ser nu, lige præcis i de sidste nærmest 2-3 år, at det er nu, det begynder at ske. Jeg havde ikke troet, at det måske kom så tidligt, men det er meget spændende at følge med i nu, må man sige. Og vi skal nok dykke mere ned i, sådan, hvad status er nu og i de her tider, og hvad der har ændret sig for den sags skyld. Men når du siger, at du tilbage for mange år siden oplevede det her med, at du blev overbevist om, der var et eller andet. Jeg tror, der er mange, der kan have læst aviserne i løbet af de sidste par år og har set ting på skrift, ikke, om hvad der foregår lige nu og her, og som ikke nødvendigvis tænker, men det må være rigtigt. Altså, så jeg er nysgerrig på, i dit tilfælde, hvad var det, der gjorde, at du blev overbevist om det? Jamen altså, jeg blev overbevist om det. Jeg blev meget nysgerrig, når jeg hørte de her vidner her tale om det. Og man jo gerne ville have startet en politisk proces på det tidspunkt, men det var lige inden 9/11, og så kom 9/11, og så var det ligesom om, så kom der ikke, tiden var simpelthen ikke moden til det på det tidspunkt i 2001 og tiden derefter. Men jeg blev nysgerrig på det i hvert fald, og jeg begyndte at dykke ned i det der rabbit hole, som man taler om, ikke? Altså jeg begyndte at læse blandt andet amerikansk historiker, der hedder Richard Dolan, og fandt egentlig ud af, hvor lang tid at det her fænomen egentlig har været hos os. Og så opdagede jeg også den her forbindelse mellem UFO'er og
atomvåben. Vi har set UFO-observationer, eller der har været UFO-observationer i nærheden af kernevåben, altså de her atommissilbaser og de steder, hvor man har testet de her atomvåben og atomvåbenlager, og de steder, hvor man ligesom har forarbejdet det, eller lavet det fissile materiale, som indgår i våbnene. Der er en lang og meget veldokumenteret historie omkring det, så jeg begyndte jo simpelthen bare at nørde igennem med det, og selvfølgelig skulle jeg også bruge en del energi på at ligesom sortere skidt fra kanel, ikke? Altså se, hvad er, fordi der er også meget junk-information derude, virkelig, virkelig meget, ikke? Men når alt kommer til alt, så er der en lille hård kerne af nogle observationer og nogle vidner, og også data, kan man sige, så man kan dykke ned i og sige, okay, der er altså, gik det op for mig, et fænomen, som er helt ud over det sædvanlige, som vi ikke kan forklare. Og så er der jo selvfølgelig en masse hypoteser, som går i gang, ikke? Altså den mest nærliggende, som har været hos os i mange år, det mest nærliggende er jo selvfølgelig, at det er noget jordnært, og det er jo forklaring på langt det meste af det. Men når vi ser på det eksotiske, altså den luftfartsteknologi, som kan flyve afsted med mange tusind kilometer i timen, står bræt op, og så pludselig flyve en anden retning. De her flyveegenskaber her, når man ser på det, kan forklaringen være, at det er rumvæsener, at det simpelthen er besøgende fra andre planeter. Og det er jo sådan det, man kalder the ETH, eller den ekstraterrestriske hypotese. Og det er jo en meget, meget gængs hypotese, som florerer derude. Der er jo så også kommet andre hypoteser omkring, at det kunne være os selv for fremtiden, for eksempel tidsrejsende. Simpelthen det, vi ser, det er simpelthen os selv fra om 50.000 år, der kommer tilbage til det her tidspunkt nu, ikke? Altså, det er jo også en anden vild hypotese, ikke? Det er endda endnu mere vild hypotese, ja, synes jeg, når du siger det. Altså, og jeg ved jo ikke, hvad det er. Altså, jeg interesserer mig for alle de hypoteser, jeg synes, at de er spændende, men det eneste, jeg bare postulerer, det er, at der er noget helt vildt avanceret luftfartsteknologi, som i øvrigt også kan gå ned i vandet og ud i rummet, som kan noget helt fantastisk, og det burde rejse en masse spørgsmål i vores samfund, og det er ligesom der, min samfundsvidenskabelige baggrund også kommer ind. Så hvad tror du, altså hvad tror du, når vi snakker om UFO'er generelt set, når vi snakker om nogle af de her ting, man har kunnet læse om, og vi skal ikke dykke ned i nu, hvad der skete her fredag den 12., men bare sådan, når vi kigger tilbage før det, hvad har så været nogle beviser, som har fået dig til at tro på et eller andet? Jamen det er jo blandt andet den der forbindelse til atomvåben. Alt det research, der ligger omkring det er meget, meget interessant. Og så har jeg jo været på en masse... Og hvor har du det fra? Bare lige sådan... Jamen, det er en researcher, der hedder Robert Hastings, som den forening, jeg stiftede i slutningen af 00'erne, som vi også havde besøg af her i København. Robert Hastings, han har interviewet over... Ja, jeg ved ikke, hvor mange han er oppe på nu, omkring 170 eller 180 veteraner, som har på en eller anden måde har været i nærheden af kernevåben eller af prøvesprængning eller så videre, som fortæller om de her observationer, UFO-observationer i nærheden af atomare anlæg og så videre. Men det kræver, at man dykker meget ned i alle de her vidneudsagn og i de dokumenter, de afklassificerede dokumenter, der er under det, der hedder FOIA, The Freedom of Information Act, som er jo sådan et aktindsigtssystem, som amerikanerne har. Så der er jo masser af afklassificerede dokumenter i USA, blandt andet et meget berømt et, hvor Nathan Twining siger, at det her fænomen, det er not something visionary or fictitious, at det er et virkeligt fænomen, det her. Så det kræver, at man bruger noget krudt på det og dykker ned i hele UFO-historien, hele den her lore, der er omkring det, og den går jo årtier tilbage, ikke? Altså, den går jo længere tilbage end Roswell, som de fleste mennesker måske kender, som ikke er sådan helt inde i emnet, men altså, det er jo nok et fænomen, som i virkeligheden har været med os i århundredvis, eller i hundredvis af år, og måske endda tusindvis af år. Men det lader til, at der måske er kommet en eller anden form for acceleration i de her observationer, eller de her sightings, i forbindelse med 2. verdenskrig, og den teknologiske udvikling, vi har. Min egen spekulation er, at der er kommet en opmærksomhed omkring vores planet eller vores verden i det øjeblik, at dels vi udvikler atomvåben, men jo også alle mulige andre former for teknologier. Hvor hastigt det udvikler sig nu, ikke? Nu har vi nu bare i det seneste år omkring artificial intelligence, ikke? Altså om vores mobiltelefoner. Nu kan man kommunikere på kryds og tværs af verden i løbet af et splitsekund. Så det næste skridt i menneskehedens historie for mig at se, det er dels måske noget med artificial intelligence, men måske også det, at hvis den her teknologi, vi får på en eller anden måde får adgang til den, så vil man kunne rejse fra København til New York på et par minutter eller sådan noget. Og hvad vil det betyde for verden? Det er et kæmpe spørgsmål i sig selv. Og jeg er glad for, at du er her, Frederik. Du er også med podcastvært på den podcast, der hedder Uforklarligt, og derudover du er forfatter. Du er her, fordi vi skal tale om noget af det, der er det nyeste inden for det her område, når vi taler om UFO'er. Men inden vi også lige springer ind i det, bare lige sådan sort på hvidt.
Så hvad er det, du tror på? Jeg tror på, at der er noget meget avanceret teknologi til stede i vores luftrum og i havet og i vores atmosfære, som også kan bevæge sig ud af vores atmosfære. Hvem har den teknologi? Det er det store spørgsmål. Hvem ejer den? Det er den ene ting. Er vi alene? Hvad er forklaringen på det? Og jeg siger ikke, at det nødvendigvis er rumvæsener, eller interdimensionelle væsener, eller mennesker for fremtiden. Altså, kan være mange forklaringer på det, men det er bare grundlæggende det spørgsmål, jeg stiller. Hvem har den teknologi? Fordi den teknologis tilstedeværelse er fuldstændig uomtvistelig for mig at se. Den er så veldokumenteret nu, så vi bare som samfund må stille os det spørgsmål. Hvem har den her teknologi? Det er den ene ting. Og den anden ting er jo så, at det er blevet hemmeligholdt, det her. Og i hvor mange år, og med hvilke grunde er det blevet hemmeligholdt. Altså, så der er også en kæmpe stor demokratisk komponent i det her, som vi også må tage fat på. Så der er en stor, stadigvæk, selvom emnet er blevet meget, meget mere lødet og meget mere mainstream de seneste par år, så er der stadigvæk et tabu og et stigma omkring det, og en elefant i rummet, som de helt store medier, og alle de etablerede eksperter i vores samfund ikke forholder sig til endnu. Men det bliver de nødt til på et tidspunkt, for det emne, det vokser og vokser i de her år her. Og det kan vi også komme ind på lidt senere omkring det her med den her det her møde, som der var her i fredags. Ja, af ren nysgerrighed. Hvis der nu var viden og informationer om, at vi havde været besøgt af fremmede intelligenser, af rumvæsener, eller hvad end vi kalder det på jorden, det, sådan som du siger det, Frederik, så lyder det som om, at så er det givet, at vi ligesom skulle have det fortalt. Altså, vi skal have det at vide som verden. Ja, altså det er jo, der kan måske have været nogle grunde til, at man omkring 2. verdenskrig og i forbindelse med den kolde krig, er måske har hemmeligholdt det. Men jeg er mere nysgerrig på sådan, du mener, at hvis sådan viden er der, så er den person, eller de personer, eller den gruppe, der har den viden om, at vi har været besøgt, de er forpligtet til at videregive den til resten af verden. Ja, det er jo dybt udemokratisk. Altså, vi bliver nødt til, for at man skal tage en af hjørnestenene i demokrati, det er jo fuld information. Befolkningen skal være informeret, for at man kan tage nogle beslutninger omkring det. Og det her, for mig at se, har været hemmeligholdt og tabubelagt og stigmatiseret i årtier nu. Og nu er det på tide, at vi som samfund og hele verden forholder os til det, og vi begynder at tage det alvorligt og begynder at tale om det. Fordi der er et stort mysterie, som vi skal have løftet sløret for. Hvad er det her for noget? Fordi det kan have en stor indflydelse på vores hverdag og på vores liv og på vores politiske system. Og hvad der er det nyeste der? Hvad der skete her fredag den 12. januar? Det er, hvad vi skal vende lige om et øjeblik. Men inden vi gør det, Frederik, så tager vi først en kort pause. Det her er Aftenklubben på Nova. Lyden af Danmark om aftenen. Det her er Aftenklubben på Nova med Daniel Cesar. Her i Aftenklubben, der skal det handle om et møde, der foregik i sidste uge. Et ret hemmeligt møde. Og præcis hvad det her møde det handler om, det skal vi nok vende tilbage til. Men for lige at sætte scenen, så lad os lige prøve at rejse en uge tilbage til USA. Fredag den 12. januar, der mødtes en håndfuld politikere i hjertet af det amerikanske demokrati, nemlig på Capitol Hill. I kælderen på den her majestætiske bygning var en gruppe af politikere samlet på tværs af politiske partier. Mødet det foregik bag lukkede døre. Det varede 90 minutter, og da de kom ud igen, der måtte de ikke fortælle, hvad de havde fået at vide. Frederik Uldal, du er forfatter og podcastvært. Hvad tænkte du, da du så billederne af de her politikere, som kom ud til journalisterne? Ja, jeg var pænt spændt på, hvad de kom til at sige bagefter, men jeg vidste også godt, at der var meget, at de ikke ville kunne sige, og det var jo, de vævede jo frem og tilbage, og det, der bliver talt om herinde i det her rum her, det må de ikke videregive. Så de snakkede om journalisterne var jo over dem lige med det samme som Høge, ikke? Men hvad de kunne dele, det var ikke voldsomt. Frederik Uldal, han er forfatter til bogen Liv i universet. Han er medvært på podcasten Uforklarligt sammen med Martin Kleist. Han har en master i geografi og sidefag i statskundskab. Og så mener han altså, at vi ikke er alene i universet. Hvordan havde du det under det her møde? Altså? Jamen, jeg var super spændt på det. Altså, men jeg havde heller ikke sådan helt store forventninger, for jeg vidste godt, at de ikke ville komme ud og sige en hel masse. Altså, fordi de ikke klirrede til heller at få en masse ting at vide. Så jeg vidste godt, at de ikke ville sige så meget, kan man sige, men jeg var jo meget opmærksom på, hvad der ligesom var mellem linjerne på det, de sagde. Ikke? Altså, og en af de ting, som vi i hvert fald fik bekræftet fra dem, det var jo, at David Grush, han er troværdig. Det er de enige om nu alle sammen.
For at forstå, hvad det her møde det handlede om, fredag den 12. januar, så skal vi vide, hvem David Grush er. Ja. Vil du fortælle, hvem er David Grush? Jamen, David Grush, han er en efterretningsofficer, som har været ansat i noget, der hedder The UAP Task Force, som har været forløberen for det kontor, der hedder Arrow i dag, som er Pentagons UFO-kontor. David Grush, han er en tidligere amerikansk efterretningsofficer og nu whistleblower, og præcis hvad det er, der gør ham til whistleblower, hvad han har afsløret, det vender vi tilbage til, fordi det er jo grunden til, at de her politikere, de mødtes på Capitol Hill fredag den 12. januar. Men Frederik, vil du ikke fortælle, hvornår hørte du første gang om David Grush? Det kan jeg sige dig meget præcis, for det var den 5. juni på Grundlovsdag 2023, og det var lige præcis på det tidspunkt, hvor der var nogle journalister, en der hed Leslie Kean og Ralph Blumenthal, som udgav den her artikel omkring Grush, hvor han egentlig stod frem. Så det er sådan set der, hvor jeg hørte om det i juni sidste år. Hvad var det, David Grush, han kom ud med i den artikel, som du hørte om? I forbindelse med, at han havde været ansat for den her UAP Task Force, så har han blevet bekendt med, at der eksisterer nogle Special Access Projects, som er nogle ulovlige projekter omkring reverse engineering af UFO'er. Simpelthen indsamling af nedstyrtede UFO'er i årtier, og så også reverse engineering af dem ude hos de her defense contractors, hvor de er blevet sendt ud. Hvor man jo selvfølgelig prøver at finde ud af, jamen, hvordan fungerer den her teknologi? Kan vi lave noget tilsvarende, lave noget lignende, så man kan udnytte det til at skabe noget militær teknologi? Vi kender jo, mange af os kender for eksempel Roswell-sagen, for eksempel. Det er nok den mest kendte sag, at der er en UFO, der styrter ned, og så kommer det amerikanske militær og indsamler den, og så er den efterfølgende, bare lige kort fortalt, så blevet sendt ud til nogle defense contractors, altså den her forsvarsindustri. Det kan være et eller andet Lockheed Martin, eller Northrop Grumman, EG&G og Raytheon, og hvad de hedder alle sammen, for at de virksomheder kan finde ud af, hvordan fungerer det her isenkram? Kan de lave noget lignende? Kan de forstå principperne, de fysiske principper i det her materiale, som er blevet indsamlet? Så David Grush, han er ude at sige, at... Jamen, David Grush er ude at sige, at de her ulovlige programmer, de findes, og der bliver brugt amerikanske taxpayers, altså skatteydere, betaler til de her programmer her, ikke? Og det han jo i øvrigt også siger, det er jo, at der er mennesker, der er blevet truet, og er blevet nærmest slået ihjel for at holde på den her hemmelighed i alle de her år her, ikke? Så der er jo tale om en dyb kriminalitet og et kæmpe demokratisk problem, at en sandhed af så stor kaliber er blevet tilbageholdt for at være ikke kun den amerikanske befolkning, men hele jordens befolkning i så mange år. Og da du første gang hørte om David Grush sidste år, hørte de her beretninger, de her ting, som de holdninger, han havde, ikke? Hvad tænkte du så? Jamen, jeg synes, det var fuldstændig fantastisk. Altså, jeg kan huske, at jeg sad og lavede et reel til min Instagram-konto, og så ringede Martin Kleis fra min gode ven fra podcastet Forklarligt, og sagde, Frederik, nu skal du bare høre, hvad der er sket. Jeg sagde bare, shit, tænkte jeg bare, ikke? Fordi jeg kunne bare mærke det her. Det var simpelthen et nyt skridt i den her udvikling her, omkring seriøsiteten i det her. Så jeg smed alt, hvad jeg havde i hænderne, og så var jeg helt op at køre. Altså, og jeg kunne mærke, at jeg blev også følelsesmæssigt påvirket af det, fordi jeg jo har beskæftiget mig med det her emne en del år efterhånden, ikke? Og nu kunne jeg lige præcis, nu bliver det taget op på et helt andet niveau med David Grush. Den 26. juli, der er der den her høring i kongressen i USA. Det var en kongres og en høring, som endte med at få ret meget opmærksomhed, også i de danske medier, men også generelt set i verdens medier, ikke? Hvad var det, der foregik der? Jamen, der blev han jo simpelthen bare kaldt ind, David Grush, til at under ed og forklare, hvad han jo egentlig, mange af de ting, som han jo egentlig også har fortalt til den her tilsynsførende myndighed fra de amerikanske efterretningstjenester, Thomas Monheim. David Grush har nogle grundlæggende ting, som han fremlægger til offentligheden. Han synes, at vi som verden i hvert fald skal vide, at vi ikke er alene. Der er noget non-human biologics, som er blevet indsamlet af, altså også væsener, som er blevet indsamlet i forbindelse med de her crashes. Det var en af de ting, han sagde. Og så jo også, at de her programmer, de findes. Og det er jo sådan nogle grundlæggende ting, som han synes, at verden skal vide. Der var jo så grænser for, hvor meget han kunne sige ved den her høring her. Mange gange så stoppede han og sagde, jamen altså, det kan jeg ikke tale om. Det kan jeg kun tale om i sådan en såkaldt skift, det her lukkede rum, fordi det er simpelthen, det er ikke clearet til at sige det her. Så hvad tænkte du, da du på din telefon kunne se den her høring, hvor David Grush, den amerikanske whistleblower, han fortæller, at han har kendskab til, han har talt med over 40 vidner, som kan berette om, at der er et UFO Retrieval Program, hvor man altså har UFO'er og prøver at genskabe dem og få dem til at flyve, samtidig med, at der også er nogen, der mener, eller han har talt med nogen, der siger, at de har biologiske, ikke menneskelige piloter. Hvad tænker du der? Jeg vidste jo, at
i og med, at David Grush havde den kaliber, han ville have, så det er svært at ignorere ham, ikke? Altså, nu bliver det taget til det næste level. Det vidste jeg ved. Nu er der, altså, det er jo ligesom sådan en lavine, der går lidt i gang, ikke? Altså, der kommer jo hele tiden noget nu, ikke? Altså, intensiteten i de spørgsmål, der kommer fra politikere og fra journalister og sådan noget, er jo langt højere, end hvis vi spoler tiden tilbage til 7 eller 8 eller 9 eller sådan noget, og 10, hvor jeg rendte rundt på nogle konferencer og prøvede at råbe de danske medier op og sådan noget, ikke? Det var mega svært den her gang. I dag, der kører toget jo bare derudad nu, ikke? Altså, selvfølgelig har det ikke ramt den helt store mainstream, specielt ikke i Danmark endnu, men det vil komme på et tidspunkt. Men jeg kunne bare mærke, at det her, det var et skridt i den retning. Et meget stort skridt. Det er ligesom en proces for mig at se, det kommer drypvis. Hvis man så den høring, der var i kongressen i sommer den 26. juli, som du også sagde før, Frederik, så var der flere gange, hvor David Grush, den her whistleblower, han sagde, det kan jeg ikke udtale mig om her i det her åbne forum. Der skal et lukket møde til. Spol frem til fredag den 12. januar. Det møde, som de politikere, de var inde til. Hvad var det for et møde? Jamen, det var jo et møde, hvor at de her politikere, der er jo opstået det, der hedder The UAP Caucus, som er jo sådan en gruppe af amerikanske politikere, kongresmedlemmer, også senatorer, som gerne vil have mere åbenhed omkring UFO-emnet. Og de har fået blod på tanden, og de har jo så de er så blevet indkaldt til de har gerne vil have sådan et skiftmøde med Thomas Monheim, den her tilsynsførende myndighed, for at høre, jamen, hvad er det egentlig, at David Grushes påstande og den information, han egentlig har leveret til Thomas Monheim. Hvad er det egentlig for noget information, der er der? Men det forbliver jo så klassificeret efter et møde der. Så du og jeg, vi kan ikke få helt nøjagtigt at vide, hvad der er foregået på det møde. Det må de ikke tale om, de her politikere, hvad det er, de har fået at vide. Men vi har jo fået nogle indikationer fra dem efterfølgende. De bliver jo spurgt, da de kom ud. Mange af dem, man kan jo se de her videoer med alle de her politikere, som kommer ud fra mødet, der, og journalisterne er jo bare over dem, ikke? Ja. Hvad har I fået at vide, selv? Vi ved godt, at I ikke må tale om, hvad I har fået at vide, ikke? Så bare lige så er med. Så det, som de her politikere var til møde om, det var for at blive bekræftet eller få verificeret, hvad er det, som David Grush, whistlebloweren, han har fået at vide, som han ikke måtte sige i den åbne høring? Ja, lige præcis. De har jo fået nogle ting at vide. Nogle ting har de nok været clearet til at få at vide. Og det, de så kom ud og fortalte om, det er, altså, at de er sådan ret samstemmende, synes jeg, over en bred kamp, bekræfter, at David Grush, han er legit. Altså, han er troværdig. He's the real deal. Og jeg har jo nogle klip, altså nogle små interviewbider fra de her politikere, som har været inde til den her hemmelige briefing, som måske bekræfter, hvad den her whistleblower fortalte hele verden under en høring tilbage i slutningen af juli måned sidste år. Det er ret mange ting lige at skulle forholde sig til, det vil jeg gerne indrømme. Men det er jo ret vildt det her, det er en ret vild historie. Og Frederik Uldal, som en, der virkelig går op i sådan en UFO og alt det her, kunne jeg godt tænke mig at høre dit take på deres reaktioner. Altså hvad fik du ud af nogle af de konkrete reaktioner, sådan det der lå imellem linjerne? Men det vender vi tilbage til efter en kort pause. Det her er Aftenklubben på Nova. Lyden af Danmark om aftenen. Det her er Aftenklubben på Nova med Daniel Cesar. Her i Aftenklubben, der handler det om en whistleblower, der hedder David Grush. For tilbage i juli måned, der var der en høring i kongressen i USA. Og under den her høring, der sagde ham her whistlebloweren, at man i USA har kendskab til UFO'er, og også sågar, at der er UFO'er, der er landet på jorden, og der har været intelligent liv med, eller i hvert fald biologisk materiale, biologiske væsener, som ikke er mennesker, med ombord på de her UFO'er. Og det er jo nogle vilde ting at sige, især når man ligesom David Grush var under ed. Og det var jo en historie, som løb hele verden rundt. De danske medier skrev også om det her. Men der var også mange ting, som han under den her høring sagde, at han ikke kunne sige for åbne døre. Sidste fredag, den 12. januar, der var der så et hemmeligt møde i kongressen i USA, hvor Thomas Monheim, som han hedder, ham der er chef for det intelligence community, briefede politikerne. Og her i studiet, der har jeg fået besøg af Frederik Uldal. Frederik er forfatter, og han har en podcast, som hedder Uforklarligt, der handler om UFO'er. Og Frederik, i fredags var der også det her møde, hvor politikerne blev briefet om, hvad David Grush ikke kunne fortælle, og få bekræftet nogle af de ting, som han havde sagt under den her høring. Og jeg kunne godt tænke mig lige at spille et klip fra ikke fra mødet, fordi det er jo et hemmeligt møde, men politikerne, de kom jo ud efterfølgende til en række journalister og kommenterede på mødet.
Og jeg kunne godt tænke mig at starte med at spille et klip fra en demokrat fra Illinois, som hedder Raya, og hans reaktion efter det her hemmelige møde var det her. I'm more concerned than I was going into the skiff, and I think that they have a lot of questions that remain unanswered, and we don't have the answers right now, and that's very frustrating to a member of the intelligence oversight kind of function that I'm part of. Når Raya reagerer sådan her, hvad fortæller det så dig? Jamen altså, det fortæller jo mig, at de har fået en ting at vide derinde. De har måske ikke fået alt at vide, hvad David Grush har sagt, men de har fået noget at vide. Og ja, det er ikke godt at vide. Jeg ved det simpelthen ikke. Men hvad tænker du, når du hører det her? Og jeg kan også spille en anden en, der er Jared Moskowitz, som er demokrat fra Florida, som reagerede på den her måde. The process is extremely frustrating, but actually this is the first real briefing that we've had that we've now made, I would say, progress on. Some of the claims Mr. Grush has made in his complaint and some of the claims he provided to Congress. This is the first time we kind of got a ruling on what the IG thinks of those claims. And so, so this meeting, unlike the one we had previously when we did this briefing, this one actually moved the needle. Så de har fået noget at vide. Det er der ingen tvivl om. Men lige præcis hvad? Men altså, det de jo bare kan sige, det er, nu ved de, hvorfor en ret. Der er blevet udstukket en retning for det videre arbejde. Og det er sådan set det, jeg hæfter mig ved, at det er, at de går videre med det. Og den lukker ikke bare her. De går videre med det her. Hvad ville det have betydet, hvis, lad os sige, de var kommet ud og havde sagt, at de havde lukket den? Hvis de havde sagt, der var ikke noget der. Ja. Hvad havde du så tænkt? Jamen, så havde jeg tænkt, det var da ærgerligt, fordi der er noget om det her. Så ville jeg sidde og spekulere på, hvordan lukkede de den ned, ikke? Fordi Thomas Monheim, han har jo udtalt, det står sort på hvidt, at han finder David Grush credible, og sagen er urgent, altså den haster, ikke? Og han er troværdig. Så det vil være meget underligt. Men man kan jo også mærke på de her politikere, at de også er frustrerede. De har nok fået en del at vide, men der er også noget, som de ikke kan få at vide, fordi det er så kompartmentaliseret det her. Det er det, de siger, ikke? Altså, at man skal ligesom forestille sig sådan et puslespil, måske på 100 brikker, som er delt ud til 100 personer, og så skal man altså spørge, hvis man ikke spørger den rigtige person, lige præcis om den viden, som den person har, så får man ikke noget at vide. Og hvem har egentlig det fulde overblik over det her puslespil? Og det er sådan, mange af de her politikere siger, at det er sådan, det egentlig er sat op fra start. Altså, det er sådan, det er designet, kan man sige, ikke? Altså, at det er meget få mennesker, altså folk har kun adgang til en lille bitte informationsdel i det her store puslespil. Så det er meget frustrerende for dem, altså, at de ikke bare kan få, altså når de stiller et specifikt spørgsmål, ikke, jamen, så får de ikke noget specifikt svar. Som en, der tror, at der er et eller andet, der bliver hemmeligholdt. Det er det, du tror, ikke? Ja, helt afgjort. Som en, der tror det, er det her så det bedste scenarie? Lad os sige, at der er noget, der bliver hemmeligholdt, og der er noget, som vi i verden, befolkningen, ikke får at vide. Er det her så det bedste outcome? Er det det bedste resultat af et lukket møde, hvor politikere, de efter sigende skulle have fået fortalt det, som whistlebloweren han vidste? Jeg synes godt, det kunne gå lidt hurtigere, selvfølgelig. Det vil jeg ikke lægge skjult på, men man kan jo også spørge sig selv, altså, hvor hensigtsmæssigt er det, at det kommer ud meget, meget hurtigt, det her. Måske er det er det klogeste, er det her, den her sandhed omkring den her tilstedeværelse, både af det demokratiske problem og den her teknologi og den her non-human intelligence tilstedeværelse. Måske er det klogest, at det egentlig kommer sådan lidt drypvist, at det ikke kommer sådan på en gang. Det tror jeg måske nok, det er. Men jeg er jo også meget farvet af, jeg er jo overbevist om, at det findes, ikke? Så jeg vil jo gerne have, at det bare går hurtigt, ikke? Fordi altså, man kan jo tænke sig til, at den der teknologi, ikke? Altså, den er sikkert, du kører sikkert ikke på fossil brændsel og så videre, ikke? Altså, hvordan vil den ikke kunne hjælpe med miljøproblemer og fattigdomsproblemer og så videre, ikke? Altså, Hvad tror du hele den her diskussion om emnet, som der er i USA blandt politikere, eller den her struggle, den her kamp om, der er et eller andet, der er noget, der bliver hemmeligholdt. Hvad det er, det ved vi ikke. Men hvad tror du, alt andet lige, hvad tror du, det vil ende med? Jeg tror, det vil ende med på et tidspunkt, at der vil komme en udmelding fra den amerikanske præsident, som siger, at der er et virkelig fænomen, og der er non-human intelligence. Det tror jeg, det er det,
at det ligesom bygger op til. Men hvornår at det vil ske, det ved jeg ikke. Altså jeg tror, at hele den her proces, som vi er i gang med nu, den skal være på plads, før vi kan nå til det punkt. Der skal ligesom være en platform, eller et stilas, eller et skelet. Det er sådan en udmelding kan ikke bare komme i et vakuum. Der bliver ligesom nødt til at have været en proces for inden, som de kan hvile på. Man kan også sige, jamen altså, videnskaben er jo også begyndt at interessere sig for UFO'er nu, UAP, ikke? Altså, NASA har jo sådan lavet et independent study team, hvor NASA jo nu skal til at studere UFO'er, indsamle data og bruge den videnskabelige metode til det her. Så de er jo også ved at køre sig selv i stilling til, at de har beskæftiget sig med emnet. Ikke? Så når alle de der vigtige samfundsinstitutioner, de ligesom er på plads omkring emnet, så kan det ske senere. Jeg tror ikke, at tiden havde været moden til det i 2001, som jeg snakkede om, for det havde alle de der ting ikke været på plads. Der havde det måske skabt noget ustabilitet i samfundet. Men det er måske det lægger op til. Om det så er en bevidst strategi, eller om det er noget, der foregår, som kører lidt sit eget løb, og så man på et tidspunkt siger, så nu kan vi sgu godt sige det, fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver man nødt til at sige det, for mig at se. Hvis endedestinationen, sådan som du ser det, Frederik Uldal, det er, at vi kommer til at se, potentielt set præsidenten, der siger, at vi har kendskab til biologiske væsener, som ikke er fra jorden. Hvis det er endestationen, hvilken rolle spiller det møde, der så var i torsdags, eller i fredags? Jamen, det er et skridt på vejen for mig at se. Det er et skridt på vejen. Altså, de amerikanske politikere beskæftiger sig med emnet nu. De begynder at stille spørgsmål. Nu begynder de at undersøge ting. De har fået blod på tanden. De kommer ikke til at stoppe med det her. Hende er Nancy Mace, som også var en congresswoman, hun sagde, it's not gonna stop here. Ikke? Altså nu ved vi også, lidt mere om, hvem vi skal indkalde. Også, hun nævner også private virksomheder. Hun vil ikke nævne, hvad for nogle private virksomheder det handler om. Ikke? Men det er bare et eksempel på, at de er frustrerede, de her politikere, over, at de ikke kan komme ind til sagens kerne, at der er så meget røgslør omkring det her, ikke? Altså per design, altså at de kan ikke komme ind til det, ikke? Så de har fået blod på tanden, og de kommer ikke til at stoppe her, og journalister er jo også begyndt at stille spørgsmål nu. Du sidder jo også her sammen med mig, ikke? Ja. Så. Der er måske nogen, der lytter til det her og tænker, kunne det ikke også være noget andet? Kunne det ikke også være, at der er nogle forsvarsenheder i USA, som gerne vil have flere penge, så vi siger, at vi har et problem i luftrummet, vi kan ikke forklare det, så vi skal bruge nogle bedre radarer, og vi har måske vi har nogle andre organer, som gerne vil have penge, de vil gerne have opmærksomhed, og i virkeligheden så, når vi ser billeder af UFO'er, jamen så er det USA, som afprøver, tester nye fartøjer, som ikke er offentliggjort, fordi det er hemmelige. Jo, men det kan sagtens være, og det tror jeg sådan set også, det er. Altså, man kan jo også tænke lidt over, når man, altså, hvis den her reverse engineering, den har foregået i årtier, hvad har de så fundet ud af, ikke? Altså, vi kender jo godt nogle Grey Project, som jeg siger, B-2-bombeflyet for eksempel, er et eksempel på et fly, vi godt ved eksisterer. Vi kender ikke helt teknologien i det, ikke? Men så der er noget avanceret teknologi, som de har, og måske har de jo, og det har de helt sikkert, nogle fartøjer, som ikke er offentlige, som vi ikke ved, nogle black projects, som vi ikke ved, hvad er. Så de har sikkert lavet noget. Men med det argument, så er der jo også bare den krølle på halen, at det her fænomen har været med os lang tid inden 2. verdenskrig. Det har jo været med os i århundreder, hvis man begynder at gå til historiske kilder. Så det kan ikke være den eneste forklaring på det. Der må være et eller andet også. Men det udelukker selvfølgelig ikke, at der også kan være en agenda omkring nogle penge og forsvar og så videre. Og så kan man sige, selv hvis det var tilfældet, så fjerner det vel ikke fokus fra, at nogle af de her politikere, som vi lige hørte lidt fra, nogle af de her politikere, der var til det her møde i fredags den 12. januar, de siger, der er et eller andet. Der er noget, ja. Ja, det er de helt overbevist om. Det kan man tydeligt mærke på dem. Ja. Jamen, det er der ingen tvivl om. Altså sådan en som Tim Burchett, han er jo meget, meget, meget i vælten med det her, ikke? Altså, han taler jo om, at der har været det her cover-up siden 47, ikke? Altså, som er Roswell. Ja, som er Roswell. Det er nok det, han henviser til, ikke? Men i virkeligheden måske endnu længere, ikke? Altså, de her Foo Fighters, som man jo også fulgte af amerikanske og engelske bombefly på togt over Europa under 2. verdenskrig, og også observeret i Stillehavskrigen og så videre, ikke? Altså, så der er et fænomen, som har været med os meget længe, men det er nok blevet, siden 47 derfra, der er man nok blevet overbevist om i det amerikanske luftvåben og andre amerikanske myndigheder, at det her, det er noget, vi skal holde sådan rimelig tæt til kroppen af forskellige årsager. Lad os gå videre med tanken om, at der er noget, og vi snakker om rumvæsener, bare for at holde den tone i det, ikke? Altså, hvis vi ender med at se om måske mange år, vi kan tænde for fjernsynet, og så ser vi den amerikanske præsident, der siger, ja, der var noget, der blev hemmeligholdt, og vi ved nu, at der er
intelligente væsener, som har været i kontakt med jorden, som er det billede, som du gerne ser, ikke Frederik? Ja, altså på et eller andet tidspunkt. Altså jeg ved ikke, hvornår timing er. Altså man stiller jo, nogle gange stiller vi os der beskæftiger os med det her, men altså er du egentlig for disclosure, som vi kalder det, ikke? Altså, og så nogle dage tænker jeg, ja, det er en skidegod idé, andre dage tænker måske er det ikke så godt, ikke? Fordi... Og det er jo det, jeg gerne vil høre om, det var nemlig det her med, hvilken betydning tror du, det vil have? En ting er, hvis vi ser bort fra sådan det teknologiske potentiale i det her med, at vi lige pludselig kan måske flyve med nogle andre fartøjer, der er hurtigere, og hvad der kan følge med der. Det er svært at forestille sig, det er svært at gisne om, fordi jeg vide, hvordan sådan en teknologi vil kunne fungere, hvis den rejser på tværs af galakser og lys over alt det der, ikke? Men hvilken betydning tror du, det vil have for samfundet, sådan det ontologiske chok i, at lige pludselig så finder vi ud af, okay, vi er ikke alene i universet? Jeg tror ikke, at det vil være så slemt mere. Jeg tror egentlig, at verden er så connected nu, og der er kommet nogle nye generationer, som jeg tror vil have det rimelig stille og roligt med det faktisk. Altså, selvfølgelig vil det være en ret stor nyhed de første stykke tid, men jeg tror egentlig, folk vil vende sig til det sådan ret hurtigt. Og så længe, at det ikke ligesom kommer og lander ind på Rådhuspladsen og har en meget, meget, meget sådan direkte indvirkning på vores hverdag, så tror jeg egentlig, at folk vil have det ret stille og roligt med det egentlig. Der vil selvfølgelig måske være nogle fundamentalister eller ekstreme grupper, som vil have alle mulige forskellige fortolkninger og dagsordner omkring det, men sådan den helt store brede befolkning tror jeg egentlig vil være okay med det. Sådan ville det måske ikke have været i 50'erne eller 60'erne, sådan i vores forældres ungdom, tænker jeg. Der ville det nok have skabt nogle problemer, vil jeg gætte på, men jeg tror egentlig, at vi vil være lidt modne til det nu. Det der jo så er spørgsmålet, nu ved jeg godt, du vil lidt væk fra det med teknologien, altså det der jo, i det øjeblik, at du anerkender, at der er den her tilstedeværelse, og den her, lad os sige, den her reverse engineering har foregået, ikke? Siger man, hvorfor, så vil der jo blive rejst et spørgsmål, hvorfor skal nogen have adgang til The Cookie Jar eller til småkagedåsen, når vi andre ikke har, ikke? Ja, fordi det vil være mit næste spørgsmål, Frederik Uldal. Jeg kan lige sige, grunden til, at du er med, det er jo på baggrund af det her møde, der var sidste fredag, hvor at en masse politikere i USA, de blev briefet vedrørende whistlebloweren, som i USA i løbet af sommeren sidste år fortalte, at man havde adgang til flyvende tallerkener og væsener, som ikke er fra jorden. Vilde udtalelser, som man sagde under ed. Og nu var der så det her møde, hvor politikerne de kunne blive briefet om det. Og ja, præcis hvad du tror er reaktionen, hvis det her det kommer ud og bliver verificeret, kunne jeg godt tænke mig at tale med dig om. Allerførst tager vi dog en kort pause. Det her er Aftenklubben på Nova med Daniel Cesar. Og jeg fortsætter min snak med Frederik Uldal lige om et øjeblik. Og så vil jeg også gerne lige minde dig om, husk du kan altid finde Aftenklubben som podcast, så hvis du godt kunne tænke dig at finde den her snak, eller en af de tidligere samtaler, jeg har haft i løbet af den her uge som podcast, så kan du finde det inde på iTunes eller Spotify, eller bare andre steder, hvor man kan finde podcast. Hvis du lige søger efter Aftenklubben, så er jeg sikker på, at der nok skal dukke noget op der. Men jeg fortsætter snakken om UFO'er med Frederik om et øjeblik. Allerførst, så tager vi her de seneste Nova-nyheder. Velkommen til Aftenklubben på Nova. Lyden af Danmark om aftenen på FM, der Plus og Radioplay.dk. Og så passerede klokken altså 22 den her fredag aften på Nova. Mit navn er Daniel Cesar, og i aften der handler det om UFO'er. Fordi for præcis en uge siden, der fortsatte den saga, der handler om UFO-debatten i USA. For tilbage i juli måned, der var der en whistleblower, der hedder David Grush, som var ude at sige, at man i USA har flyvende tallerkener, man har sågar piloterne, som har fløjet dem her. Det var et stort spektakel i medierne, det tog mange overskrifter over hele verden, og for en uge siden var der så et nyt møde, hvor de her politikere, de kunne blive briefet om de informationer, som David Grush ikke kunne fortælle om på den her høring. Og derfor stiller vi spørgsmålet lige om et øjeblik til en, der ved rigtig meget om det her. Kan vide, hvilke konsekvenser det vil have, hvis det, han har været ude at sige, hvis der har været et cover-up, en hemmelighed, som der bliver holdt, informationer, som ikke må komme ud. Hvis det en dag ender med at blive bekræftet som sandt, hvilke konsekvenser kan det så tænkes at have? Det er blandt andet, hvad det skal handle om lige om et øjeblik. Inden jeg fortsætter snakken med Frederik Uldal, som er forfatter og podcastvært, så skal vi dog først have noget god musik. Her får du til Aftenklubben på Nova med Daniel Cesar. Her i Aftenklubben, der handler det om UFO'er, for jeg har fået besøg af forfatter og podcastvært Frederik Uldal, og han er medvært på den podcast, der hedder Uforklarligt. Og grunden til, at vi taler om det her, det er fordi sidste fredag, den 12. januar, der var der et hemmeligt møde i kongressen i USA, på Capitol Hill, hvor at en række politikere de blev briefet vedrørende en whistleblower, og hvorvidt hans udtalelser var korrekte.
Præcis hvad der blev briefet om her, det ved vi ikke, fordi det var et hemmeligt møde. Men ikke desto mindre, så kan du måske huske, at der var en whistleblower tilbage i slutningen af juli måned, som under ed i kongressen i USA var ude at sige, at man i USA havde flyvende tallerkener, man havde rumskibe, og man havde sågar piloterne bag, som ikke var mennesker. Det var en nyhed, som røg hele verden rundt. Og nu var der så det her follow-up-møde, hvor at politikerne de ville blive briefet om, hvorvidt det her det var korrekt. Og vi ved selvfølgelig ikke, hvad der blev sagt bag de her lukkede døre. Men Frederik, jeg kunne godt tænke mig at tale med dig om, hvad der ville ske, hvis det her det var rigtigt, og det kom ud. Hvilken betydning ville det så have for samfundet, hvis vi fandt ud af, at der var nogen, der havde løjet for os? Jamen altså, det er jo det kæmpe store demokratiske problem, ikke? Altså, vil der begynde at skulle være retssager, og skulle der rulle hoveder, og hvem er ansvarlige i forbindelse med mange af de her mennesker, som jo har begået den her kriminalitet her, er jo sandsynligvis døde for mange år siden, ikke? Så det er en sandhed, at den her kaliber har kunne være hemmeligholdt i så mange år, vil jo også rejse spørgsmålet om, hvad for nogle andre weird konspirationsteorier og ting og sager, altså, kan så også være sande, ikke? Altså, og det her, det kan man sige, at det her er en konspirationsteori. Ja, både ja og nej, kan man sige, men det er jo noget, der jeg tror på er virkelig, kan man sige. Men jeg stiller mig også med selv det spørgsmål, jamen, altså, med alle mulige andre eksotiske teorier. Nogen, altså jeg kan måske godt være tilbøjelig til at sige, at det var orkestreret af John F. Kennedy, han blev skudt af CIA eller et eller andet. Den kan jeg godt være med på, ikke? Men altså, der er nogen, der siger, at vi aldrig har været på månen. Den er jeg ikke med på, ikke? Altså, Men lige pludselig samfundet skal lige pludselig til at begynde at forholde sig til alle de andre teorier også og sige, altså det er måske lidt mere nuanceret, måske skal vi bruge energi på at gå til hver eneste af de her teorier for at egentlig se, om der er noget om den, ikke? Og det kræver en masse energi, ikke? Altså det er meget nemmere bare at sige konspirationsteorier over en bred kamp. Det er bare noget sludder, ikke? Altså, og sådan er verden ikke. Altså der er nogle af dem, der er noget om, og så er der nogle af dem, der ikke er noget om, for mig at se, ikke? Så det bliver meget komplekst lige pludselig. Ja, hvis der er nogen, der lytter til det her og tænker, jeg tror ikke på det. Jeg tror ikke på, at vi har været besøgt af intelligent liv. Jeg tror ikke på, at der er noget, der flyver rundt i vores luftrum, som ikke er menneskeligt. Som en, der tror på det, Frederik. Hvad vil du så mene er det bedste bevis for, at dit verdensbillede er det korrekte? Jamen det bedste bevis, det er jo, at man bliver nødt til at undersøge hele historien omkring UFO-fænomenet, begynde at dykke ned i sager. Altså man kan jo begynde at for eksempel at se James Fox's, en amerikansk filmproducer, nogle af hans dokumentarfilm, en der hedder The Phenomenon for eksempel, og så har der også været en aktuel, en der hedder Vagina, eller en der hedder The Moment of Contact med et UFO-styrt i Brasilien fra 1996. Man skal blive nødt til at dykke ned i alt det her materiale, begynde at se på dokumenterne, se på historierne, se på alt det data, som også støtter op omkring det, Pentagon-videoerne. Der er et væld af meget, meget, meget stærke sager, som overbeviser mig om, at der er en tilstedeværelse af noget eksotisk. Jeg vil så ikke bare lægge hovedet på blokken og sige, at det er bare rumvæsener. Altså, det kan godt være, men det kan også være mange andre ting. Men det er ikke bare et fyrtårn, eller en luftballon, eller en drone, eller sådan noget. Det er der selvfølgelig noget, masser af det, der er, men der er også en lille hård kerne af noget, som er noget meget, meget, meget specielt. Så den bedste måde, man kan se dit verdensbillede på, eller få dit verdensbillede på, det er at samle det som mosaik og se på de forskellige dokumentarer, se på de forskellige artikler og prøve selv at kæde det sammen. Man skal simpelthen gå i gang med at sætte sig ind i stoffet. Man skal begynde at se nogle af de gode dokumentarfilm, så skal man begynde at for eksempel at læse en som Richard Dolan, for eksempel amerikansk historiker, det ved godt, det er på engelsk, men der er en masse materiale, som vil overbevise langt de fleste mennesker om, at der er noget derude, som er ud over det sædvanlige. Der er nogen, der vil bare per automatik siger, jamen det er et moderskib på Venus. Der er jeg ikke, kan man sige. Altså, der kan være mange forklaringer på det. Ja. Og jeg er også åben over for forklaringer, som jeg slet ikke har tænkt på. Altså, men der er et eller andet, der er eksotisk. Som ikke bare er et fly, eller en drone, eller en ballon, eller en meteor. Eller... Og det nyeste, der så er sket, det var det her møde i fredags den 12. januar, og det er jo ved at være omkring en uge siden, Frederik. Hvad er der sket siden da? Jamen, der sker jo noget hele tiden. Altså, der kommer nye videoer frem og ud, og der bliver berettet om, altså der har været en meget stor analyse også af det her møde, der var i fredags. Men der er ikke sket noget helt vildt i den seneste uge her. Men det jeg jo sidder og venter på, det er, hvornår bliver det annonceret en ny høring for eksempel, eller lige pludselig en eller anden dag, så er der lige pludselig et førstehåndsvidne, der står frem. Så, men nu kan man sige, nu er det jo meget kort tid efter, men der sker noget hele tiden.
Ja, og det vil så være mit næste spørgsmål. Det er, hvad tror du bliver det næste? Hvad tror du bliver det næste skridt? Jamen, det bliver de her høringer. Altså, jeg tror, at Anna Paulina Luna, som er en congresswoman fra Florida, hun siger, nu er vi klar til egentlig at snart at skulle annoncere nogle felthøringer, hvor de simpelthen vil tage ud nogle steder, som vi ikke ved, hvor er. Det kunne måske være ud til en forsvarsleverandør, eller til en Air Force Base, eller et eller andet, og begynde at stille spørgsmål og poke around simpelthen bare, og simpelthen om de kan få noget mere information, ikke? Fordi nu det, de har fået der, som jeg nævnte før, de har fået en retning efter det her møde i fredags. Nu ved de lidt mere om, hvor det er, de skal gå hen og lede. Så det er jo sikkert det, Thomas Monheim, han har sikkert fortalt dem, det at David Grush har sagt, det kan jeg godt bekræfte, at det er sandt. Han har måske ikke kunne sige det til alle hans ting, men med nogle af tingene, men i hvert fald nok til, at de her politikere nu, at de sendt afsted igen. Ikke? Så det er jo sådan set det, jeg forventer. Og så forventer jeg også, at der kommer noget mere lovgivning. For eksempel nu der er en amerikansk congressman, der hedder Robert Garcia fra Californien, tror jeg, en demokrat, som har foreslået noget, der hedder, hvad kalder han det, stående her, Safe Airspace for Americans Act, hvor piloter skal kunne indgive deres rapporter til de amerikanske luftfartsmyndigheder, til FAA, uden at de behøver at være bange for, at de får repressalier, eller de bliver stigmatiseret osv. Og den her information, de her data her, de også kan gå videre til UFO-kontoret i Pentagon Aero, og så også ud til offentligheden. Ikke? Sådan, så vi får begynder at få indsamlet data, og der bliver talt mere om det i samfundet, ikke? Og så vi også får de her rapporter fra piloter og så videre, som tidligere har været meget, meget tøvende med at indgive deres rapporter. Hvis der er nogle af de her virksomheder, som er sådan, eller benytter sig sådan, eller fungerer som sådan retrieval programs og prøver at genskabe den her teknologi fra UFO'er, hvis det er sandt, så lyder det også som om, jeg får billedet ind i hovedet, det lyder lidt som om, du ved, man har fat i halen på slangen, og længere kommer man på, man kommer tættere og tættere på halsen, altså og har styr på det her problem, ikke? Hvor lang tid tror du, der går, før at der er noget, der sådan bliver officielt, fordi lige nu gidsner vi stadigvæk om, kan vide, hvad der blev sagt i rummet? Ja, men altså, det kommer jo helt an på de førstehåndsvidner, tænker jeg, ikke? Altså, når de begynder at vælte ud af skabet, når de begynder at stå frem, der er en amerikansk politiker, der hedder Marco Rubio, en senator, som også sådan i kølvandet på Grush sagde, at han sidder i senatets efterretningskomité, og han sagde, at der er rigtig mange folk fra de her førstehåndsvidner, som er kommet til den her efterretningskomité i senatet og begyndt at fortælle om det. Han kan selvfølgelig ikke sige det, han kan ikke offentliggøre navnene, men han fortæller bare, at mange af dem er bange, og de frygter for deres liv, men de vil gerne ud med denne her sandhed. Ja. Så de her folk, og det er jo en højstående amerikansk politiker, Marco Rubio, som er en del af det, der hedder The Gang of Eight, som er meget, meget privy til meget, meget klassificerede ting, som kommer ud i et medie og siger det her. Hvad er han igen, sagde du? Jamen, altså, han er en af personerne i det hedder i senatets efterretningskomité. Og han er en del af noget, det man kalder The Gang of Eight, som er sådan en gruppe af 8 politikere, som er meget højt clearet, og som har nogle sikkerhedsgodkendelser. Og han har sagt også på News Nation, tror jeg det var, et amerikansk medie, at de her folk, der har været flere af de her førstehåndsvidner fra nogle af de her programmer, som er kommet til den her komité, også har fortalt deres historier. Også, at han har fået indtryk af, at de er bange for deres liv, og der er så meget frygt og angst forbundet med det her, og med at komme ud med de her ting her. Og jeg tror også, at det er en af grundene til, at David Grush, der er mange, der er gået til ham, fordi at de her vidner her har sagt, at de her førstehåndsvidner, så det var ligesom en måde for dem at komme ud med det her på, at det var trygt for dem, kan man sige, ikke? Fordi altså, han ville jo ikke fortælle deres navne, ikke? Altså, de har deres navne har været hemmeligholdt, og de har kunne gå til stille og roligt til den her tilsynsførende myndighed, Thomas Monheim, ikke? Så det jeg tror, at det næste, der vil ske, det er, at nogle af de her førstehåndsvidner, de vil komme frem, og det er det, medierne så vil falde over, ikke? Altså at begynde at dække, fordi det er jo noget af det, som David Grush er blevet kritiseret for. Jamen altså, du er jo sådan set kun andenhåndsvidne det her. Men man må jo lige tænke på, at der er en hel base, der er bag ham, som en hel række folk, som jo har, som er tættere på sandheden, om man så må sige. Og det vil være det næste skridt i den her proces, jeg tror jeg. Det er i hvert fald spændende. Jeg ved, hvor lang tid der går. Mega spændende. Det er jo ikke godt at vide jo. Men jeg tror, at det går forholdsvis hurtigt. Jeg tror måske, min spådom er nok, at vi nok vil se et par førstehåndsvidner måske i en høring eller sådan noget her i 24. Det vil jeg gætte på. Men jeg ved det ikke. Det kan også være, der går flere år. Men sådan som
hastigheden er på det her emne i øjeblikket, så vil jeg umiddelbart gætte på, at det vil ske. Det bliver spændende at følge med. Hvis man har lyst til at følge med i sådan et emne her, som ikke nødvendigvis er noget, som er sådan i de mainstream medier. Nogle gange bliver det taget op i de danske dagblade. Det gjorde blandt andet den høring, der var tilbage i juli måned, ikke? Men hvis man gerne vil følge med, hvad gør du så egentlig? Jamen altså, jeg hører jo meget udenlandske podcasts. Jeg hører et, der hedder That UFO podcast, og så hører et, der hedder Need to Know, og et, der hedder Weaponized, og Engaging the Phenomenon hører jeg også. Der er mange, altså jeg har en hjemmeside, der hedder fredrikuldal.dk, og der anbefaler jeg nogle podcasts, og så herhjemme så er jo det, jeg selv medvirker i Uforklarligt, og så er der jo Frederik Dirks med Flyvende Tallerken og forskellige andre, ikke? Altså så der er rig mulighed for at sætte sig ind i det her emne her, men der er ikke helt så meget på dansk endnu, så hvis man har mod på at høre engelske podcasts, eller på engelsk, så er der rig mulighed for, man kan bruge timer på det her emne. Men jeg er jo glad for, at du har tid til at besøge studiet her, Frederik, for at gøre os lidt klogere på det, og lige at give os en overflyvning, en status på det efter mødet her den 12. januar. Frederik Uldal, man kan finde din hjemmeside, hvis man googler dit navn, så popper det op, og ellers så kan man finde den podcast, som du har lavet, der hedder Uforklarligt. Og ja, så vil jeg Martin Kleist, ja. Ja, sammen med Martin Kleist. Ja. Og så vil jeg sige tak, fordi du kiggede forbi. Ja, tusind tak, det var sjovt at være med.